En ud af ni kvinder læser om kærlighed og erotik. Det er dig. En ud af ni kvinder motionerer slet ikke. En ud af ni kvinder synes, madlavning er en pligt. En ud af ni kvinder synes, at deres svigermor overforkælede sine børnebørn. En ud af ni kvinder drømmer om at have sex i en elevator. En ud af ni danske kvinder rammes af brystkræft. Vær med til at bryde statistikken. Støt brysterne, fordi ingen bryster skal have kræft.